Lost Destroyer. Nå. Hej alle sammen, det er Armon her, og i dag så er det den 18. december, og i dag så har vi rettet mere i rapporten. Vi er nået til diskussionen, og efter diskussion og konklusion er rettet, så er det, at vi mangler nogle billeder, som vi skal rette sådan lidt mere bedre, og sådan at æstetiksene i rapporten den er god nok, så det ser fint ud. Og efter det, så er vi færdige, og vi regner med at gøre det hele i morgen, fordi der er ikke så meget tilbage. Og forhåbentlig, så kan vi nå at blive færdige med den, til at vi kan aflevere den i morgen. Men hvis vi ikke kan det, så afleverer vi den bare i overmorgen, fordi fredag det er jo den sidste dag, vi kan aflevere den. Så, det går meget fint, og vi regner også med faktisk at se Hobbiten med efter, når vi er færdige med rapporten og afleverer den. Så ja, en anden historie, jeg vil gerne fortælle jer, det er, at ja, i dag har jeg faktisk lært, at hvis der sker noget heldigt, så vil der ske noget uheldigt. For der også omvendt, fordi at som jeg sagde før, eller fortalte før, så var det jo, at jeg vandt den der thing konkurrence, hvor jeg skulle lave den der selfie pose, og så vandt jeg konkurrencen, hvor jeg kunne vælge en racer gear, som jeg faktisk vil give til min far, som er virkelig gode racer høretelefoner, der er StarCraft 2 høretelefoner, der de passer virkelig godt, og de er rigtig gode at have på. Det vil jeg give til min far, og så er det jo mega fedt. Det var heldigt, at jeg vandt en konkurrence, men det uheldige skete netop i dag, at jeg kom til at tabe telefonen, sådan at, eller den hedder telefonen, som vi bruger til vores projekt, sådan at skærmen den gik i stykker. Man kan stadig godt bruge den til at, ligesom, til at arbejde med, men problemet er bare, at de der touchskærme der, Windows-knappen, tilbage-knappen og noget søg-knappen, den fungerer ikke mere. Og, og det er også lidt svært at navigere hen til, eller man kan næsten ikke navigere hen til den der telefon, eller noget her til programmet, men i basically, så kan vi jo bare køre programmet igen fra computeren af, og så over til telefonen direkte, som den, ja, som den åbner automatisk. Men i hvert fald, det var virkelig uheldigt, at det skete, og det snublede bare fra min hånd af, fordi jeg skulle teste programmet. Så ja, det var desværre synd, og det sjove er faktisk, at hver gang jeg ser, sådan, når jeg går udenfor, så er det, jeg ser et unge, som har en smartphone, deres skærme, de er gået i stykker, eller de er ridset, og det skal gå i stykker, og sådan noget, og de er også sikkert, fordi de har tabt noget, og sådan noget. Men, men det sjove er, at det er aldrig sket for mig før, at, hvor jeg kom til at tabe den, og sådan gået i stykker. Det er aldrig sket for mig, aldrig. Og det skal absolut ske i dag, og det skal absolut ske for, man hedder, gruppens telefon. Så, nu står vi i den situation, vi måske skulle låne til, den samme telefon fra en anden gruppe, som har netop den samme telefon. Og forhåbentlig kan vi bruge den, det ved vi ikke. Men ja, jeg ved ikke helt. Men selvfølgelig, hvis vi skal reparere den, så betaler jeg jo selvfølgelig for det, hvis det skulle være på den måde. Og ja, det er bare mega uheldigt, at det skete. Og det har jeg lært nu. Hvis der sker noget heldigt, så sker der også noget uheldigt. Noget for noget, på en eller anden vis. Så, ja, sådan er det jo. Og ja, man kan jo bare sidde og grine over det, og sket er sket. Ja. Men det minder mig faktisk også om noget andet, fordi at hvis man skal være en rigtig ingeniør, så er det, at hvis de skaber nogle problemer, eller der er nogle problemer, som andre har lavet, så hvis man skal være en rigtig ingeniør, så er det, at man kan reparere det, eller lave det, eller gøre det mindre skadeligt på en eller anden måde. Så ja, det er sådan, det kunne også være en god ingeniørtilgang at tænke på i hvert fald. Men i hvert fald, skete og skete, og nu ser jeg, hvad der sker. Men i hvert fald, det var sådan set det, jeg havde, og ja, sådan er det bare. Så jeg håber i hvert fald, I kunne lide den her video, og vi ses den næste gang i hvert fald. Pøs!